Nu fik jeg 0-0 igen. Er du også træt af at blive smadret i skolen? Ja! Og få dårlige karakterer? Ja! Så burde du flytte til Johannesskolen. Okay, hvem snakker? Det er en god skole, hvor du får gode karakterer og mange venner. Ja! Jeg hælder på mig. Hej Ida! Hej! Hej, ej, hvor det får flot i dag. Hej, jeg er bare så glad for, at jeg flyttede til Johannesskolen. Jeg har fået så mange nye venner. Ida, prøv at komme herop. Nej. Nu skal jeg have karakterer, jeg har kun gået her i en måned. Dine karakterer forbedrer så meget, og en fremragende stil. Jeg har valgt at give dig karakteren 12 for godt arbejde.